Hej til jer sammen, og velkommen til den 6. december. Vi skal åbne flere pakker, og jeg har stadig ikke fået nogen næste uge. Det har nok også meget at gøre med, at jeg optager den her samme dag, som jeg optager den 5. Og sandsynligvis også... Ej, det gør jeg nok i morgen, tror jeg. Måske den... I hvert fald, den der, den bliver optaget den samme dag som den 5. Og sandsynligvis også den 7. Fordi der er jeg over, som jeg sagde i tidligere video, der er jeg i København. Som ikke er København, men som er Sjælland. Og der skal jeg simpelthen være sammen med nogen, og der gider jeg ikke at filme særlig meget. Det bliver i hvert fald ikke noget med pakkekalender, fordi de er nederen, dem jeg skal være sammen med. Så fuck dem. Så vi åbner gaver nu. Det var flere gaver til mig for en dag. Jeg kan godt lide det. Jeg har fundet den 6. nu. Der er en, der sagde, at jeg skulle åbne med fod. Der er lige strømmerne af. Jeg er i gang med at åbne med foden lige nu, jeg kan ikke se det. Men jeg gør det. Ja, lige ved. Næsten. Sådan der. Yes! Okay. Tag lige strøm på igen. Så det jeg har fået her, ikke? Det er flere end nogen spørger. Det er fordi, jeg vil gerne have, så jeg kan tage noter og sådan noget til ligesom hvert fag. Og have en tegneblok at tegne på. Så jeg bruger den store, jeg fik til at tegne små sketches og sådan noget til, når jeg laver grafik. Og dem her, det bliver til skolebrug. Så det er faktisk meget godt, det kan jeg godt lide. For hvis jeg ikke følger med, så en dumme. Det var så det for den her gang. Tak fordi I gad at se med, og så skal I... Chokolade. I ved det jo godt. Vi skal have den... Hvor er du henne? Den shit. Og hvad er du, din? Stikker vi den ihjel? Rasseren! Shit, rasseren! Du bliver ældig! En lille julemand. Skal vi da bare nyde nu, skal vi? Kan vi vide, hvad der er i dig? Der er ikke noget i dig. Det var god. Jeg tænkte lidt, om I vil høre mit bedste til julemændingen. Mit bedste julemænd, eller sådan, det jeg altid kan huske, og jeg glædede mig til, dengang jeg var yngre til jul, det var altid, at hver gang jeg fik, når jeg fik juleferie, så lige ringe til min mormor eller morfar. Hej mormor, hej morfar, må jeg gerne komme ud til jer lidt før i år? Og så sagde jeg, ja, det gør du hver år. Okay. Men det var i hvert fald det. Jeg elskede at komme ud til min mormor og morfar, for det er der, jeg fejrer jul, og det gjorde jeg altid. Jeg skulle altid ud lidt før. Inden mine forældre og mine søskende. For så kunne jeg komme ud, så jeg hjalp med at pynte juletræ, og jeg hjalp med alt muligt forberedelse. Og de forkæler mig som satan, når jeg er derude. Og det er bare godt. Der er pandekager der. Det er godt. Min mor, hun laver pisse godt med. Det er i hvert fald noget af det, jeg elskede ved julen. Det var at komme derud før tid. Så var det var nærmest som før juleaften, bare at være der. Være med til at bestemme mandelgave nogle gange og sådan noget. Og vær med til at gemme mandel og så videre. Det var fucking godt. Men i hvert fald, tak fordi I gad se med. Se med igen i morgen.